Det ved jeg ikke. Ja, det ved jeg godt. Det er, når folk, der har meget magt i et land, de manipulerer og smugler penge ud i deres ejendom. Ja. Det er nogenlunde. Ja. Korruption, det er, når man kan betale politiet for ikke at blive sat i fængsel, eller hvis nu man har overtrådt en lov, så kan man betale sig ud af det, i stedet for at blive straffet. Når man for eksempel betaler nogen politiet for at gøre, hvad man vil have. Jeg tror, at korruption det er sådan noget ved, hvis man ikke overholder loven, og man tager imod bestikkelse. Det er, når regeringen de snyder for at få penge. For at fange de kriminelle, som der ikke overholder loven. Politiet er for at skabe orden i samfundet. For at loven bliver overholdt. At redde andre mennesker for at sørge for, at vi er sådan sikre. Opretholde lov og orden. For at folk kan føle sig trygge og ligesom sikre sig, at folk overholder loven. De er for at sikre os civile. De er for at beskytte os og hjælpe os. Ja, nogle gange. Ja. Ja, her i Danmark gør jeg. Ja, det vil jeg sige. Ja. Ja, det gør jeg. Ja, det gør jeg. Nogle har det sværere end andre. Jeg har hørt, der er en del korruption. Det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, de kan lide dem, fordi de er rimelig korrupte. Jeg tror ikke, de har det så godt, fordi de er vist lidt nogle bøtter. Jeg tror, de er bange for dem. Jamen, det ved jeg faktisk ikke. Jeg tror, at folk er meget bange for Kenyas politi. Nej. Nej, ikke helt. Nej, men jeg tror, det er et stort problem. Vi har fundet ud af nogle løsninger, som vi borgere i Danmark kunne ordne for at reducere korruption. Vi kan stoppe med at sætte Kenya i dårligt lys og få dem til at fremstå negativt. Derudover kunne vi også hjælpe dem med at lave nogle reformer, der gik ud på at få nogle af de mennesker til at holde hånden over dem, som udfører korruption i højeste grad. I Danmark er vi trygge. Fortjener Kenya ikke også det?